Hvad er klokken? Det er 11:55. Hvad er det, hva'? Jeg kan ikke blive. Ej, hvad mener du? Bliv lidt længere. Jeg bliver nødt til at gå. Så du får tage til at give mig favoritkram? Skønt, at vi har ikke hele dagen. Hvor har du nu været henne? Og hvorfor er du endnu en gang forsinket? Jeg var til bøjletandlægen. Hvordan går det med hjernetænderne? Er det begyndt at vokse? Svar så! Du ved, jeg hader, når du opfører dig som et pattebarn. Svar mig så! Jeg behøver ikke at fortælle dig alt, jeg går og foretager mig. Jeg er fri til at gøre, hvad jeg vil. Der er lige en anden ting, jeg skal fortælle dig. Jeg har besluttet mig for, at vi to skal giftes. Og det er ikke til diskussion. Jeg kan ikke gifte mig med dig. Jeg elsker dig ikke. Det kan godt være, at du ikke elsker mig, men det må du lære med tiden. Jeg kan ikke gifte mig med en, jeg ikke elsker. Og desuden har jeg også en anden. En anden? Hvad mener du med, at du har en anden? Hvem er han? Hans navn er Kevin. Han er et menneske, og jeg elsker ham. Jeg hedder dig, jeg har set denne menneske! Du må ikke gøre noget. Hvorfor skulle jeg lytte til dig? Fordi jeg nok skal gifte mig med dig. Bare hvis du lader mig være i fred. Hav med at blive op. Nu! Hej. Hvad laver du her? Kevin, vi bliver nødt til at snakke sammen. Okay. Hvad er det? Vi kan længere ikke se hinanden. Hvad mener du med det? Hvorfor? Jeg er ikke den, du tror, jeg er. Altså, hvad mener du med det? Jeg kender dig godt. Du ville ikke elske mig, hvis du kendte sandheden. Fortæl mig sandheden så.
Jeg er hæslig. Jeg sagde jo, at du ikke ville elske mig, hvis du kendte sandheden. Det er ikke det. Du er stadig samme pige, som jeg elsker. Men det er lige meget. Dracula vil ikke tillade det. Ej, han bestemmer jo ikke. Vi kan godt løbe væk. Okay, lad os gøre det. Vi møder her ude i gården i morgen tidlig. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Mary, den eneste mulighed for, at vi to vi kan være sammen, er, hvis Kevin ikke længere en del af billedet. Derfor har jeg besluttet, at Kevin skal dø. Du vil kun slå ham ihjel, fordi han er et menneske. Hvad snakker du om? Hvis han var en vampyr, havde du ikke grønt et hår på hans hoved. Det er der flere grunde til. Du ved lige så godt som jeg, at jeg ikke kan slå en anden vampyr ihjel. Se ham en sidste gang. Nej, Mary. Jeg er nødt til at sige farvel til den, jeg elsker. For jeg kan elske en anden. Okay, så. Fangehullet. Kevin? Kevin, elsker du mig? Ja, selvfølgelig. Elsker du mig? Ja, selvfølgelig gør det. Så du må fri så. Det nytter ikke noget. Dracula vil finde dig på den ene eller den anden måde. Og han stopper ikke, før du er død. Men hvis vi skal være sammen, er jeg nødt til at forvandle dig til en af os. Ej, Mette. Nej, jeg vil ikke. Men det er den eneste måde, vi kan være sammen på. Vores regler siger, at vi ikke må dræbe hinanden. Okay. Lad os gøre det.